Goddag. Goddag. Og velkommen igen til V-blog. No. Hvorfor siger jeg V-blog? Video. Video. Blog. I dag skal vi snakke om befolkningen og om to af de største oprør, der har været i Burma, siden det blev et militært diktatur. Og det er om studenteroprøret i 1988. Hvor 3.000 blev skudt af politiet og militæret. Ja, og så skal vi tale om Safran-revolutionen. Yes. Men først, kendingsmelodi! Mennesker, hvis de protesterede for demokrati og frihed i deres hjemland Burma. Det er ikke helt amok. Siden da har vi haft en revolution i 2007. Safran-revolution. Den hed sådan, fordi at munkenes tøj i Burma er safranfarvet. Og det startede med, at men de demonstrerer mod stigende benzinpriser. Altså den almindelige befolkning? Yes. Der er munke. Og så, så sker det i Burma, hvor det er sådan et stærkt politisk land, og hvor munkene hver morgen går tiggergang for at skaffe mad. Så påvirker det jo munkene, når der bliver sat skatter op og sådan noget i Burma. Så det endte med, at munkene også gik på gaden. Det var sådan, at da munkene kom på gaden, så troede jo både munkene og befolkningen og demonstranterne, at nu var det hele, det ville blive stille og roligt. Ja, det ville ordne sig. Ja, det ville komme styr på det. Skete det nu også? Der har faktisk været en film om, som hedder Burma VJ. Ja, og lad os lige roll the trailer. Yes! Det var ikke kun den almindelige befolkning, der blev dræbt. 500 munke, som ellers var hellige, bliver tortureret og dræbt. Nogle munke nåede at flygte og sidder nu i eksil i udlandet. Og så har vi så denne munk, der fortæller om sine oplevelser. I Bami Malaysia Soja brutally cut down about 500 monk march peacefully in 5th September 2007. When I heard about this brutality, so I was very upset because Burma country is Buddhist country, but Burma military leader, they brutally cut down the monk. Jamen, det så betød for, hvad hedder det, for Burma. Hvad var det, at munke gik på gaden? Der blev skabt noget opmærksomhed omkring det i hele verden. Ja. Og hvordan den opmærksomhed så har præget, præget resten af verden, det vil vi så tale om i vores næste blog. Ja. Så ja. Nu har I fået det at tænke over derude. Ha' det godt. Titi var igen. Bitches. Og vi ses.